Det har netop været præsentationen af den blå promenade ved Marselisborg Lystbådhavn og Tangkrogen. Det fandt sted ved ydermolen i Marselisborg Lystbådhavn på bådcaféen. Her på kortet ses promenaden. En donation på 15 millioner kroner fra Sallingfonden har gjort det muligt at etablere denne promenade. Det er et storstilet projekt, der åbner området op for, at borgerne kan få nye oplevelser med vandet som centrum, sagde Karin Salling blandt andet ved præsentationen. Jeg har glædet mig meget til at stå her i dag, hvor vi sammen kan offentliggøre en helt ny havnepromenade i Aarhus. Den blå promenade her på Marselisborg Havn. I hele Aarhus ser vi, hvordan nye oaser i byen kommer til, og særligt ved vandet, som på mange måder er byens vartegn. Her skabes der samlingspunkter for oceaner og alle de, som besøger byen. Steder for nye oplevelser, men stadig med vandet i centrum. Det er endnu en fantastisk dag for Aarhus. Vores smukke by bliver endnu smukkere i dag. Jeg er utroligt glad og taknemmelig for den store donation, som Sallingfondene har givet Marselisborg Lystbådhavn for hele Aarhus. Den blå promenade er et fantastisk projekt. Hvad betyder det for Marselisborg Havn, at vi får sådan en blå promenade? Jamen det betyder, at vi kan man sige, gør op med et gammelt tankesæt omkring det der med at ligesom være selv nok og tænke os selv som en lystbådhavn for sejlere, men at vi lukker havnen op til hele Sydbyen, til det rekreative område, havnen er for utrolig mange mennesker. Det er ikke bare sejlere, det er også et kæmpe erhvervsnetværk, der holder til hernede. Det er et kæmpe klub- og foreningsliv, der holder til hernede. Og så skal vi ikke undervurdere, at de rigtig mange mennesker, der har Marselisborg Havn som destination på iskageturen, eller på søndagsløbeturen, eller hvad det nu er. Alle de der vil vi gerne prøve at samle og skabe en fælles platform for. Jeg vil sige tusind tak for det aftryk, Sallingfondene med Karin Salling i spidsen, der sætter på byen i forhold til at styrke den herlighedsoplevelse, der er i en by som Aarhus. Fordi at vi har en travl hverdag, og det der gør, at vi kan lide at bo i Aarhus, elsker at bo i Aarhus, og lade vores børn vokse op i Aarhus, det er naturen, det er det blå, og det er den kulturliv, den kvalitet og den identitet, vi har i vores by. Den blå promenade bliver et smukt, rekreativt åndehul, der forbinder Tangkrogen og Lystbådhavnen. Derfor er det også oplagt, at Sallingfondene valgte at donere projektet, fordi den blå promenade ligger så godt i tråd med fondens formål, nemlig at forbedre hverdagen for aarhusianerne og danskerne i det hele taget. At skabe glæde og skabe gavn og skabe samlingspunkter.